resultatet. Der var rig mulighed for at få point med hjem i dag, men 4 minutter i første halvleg blev ligesom afgørende. Var det uskarpheden i begge felter, der blev afgørende i dag, som du sagde? Ja, det var der. Så synes jeg, at vi er under normal standard fra kampens start. Og det var ikke godt nok. Vi spiller ikke med stor nok intensitet, og vi spiller ikke med stor nok energi. Det vi gør alligevel, så kræver vi nogle muligheder, vi kan score på. Men det er klart, at inde i felterne, der synes jeg, at vi giver dem to lette mål, og det er jo det, der sker. I anden halvleg, vi presser på hele kampen faktisk, men også især i anden halvleg. Hvad skulle vi have gjort anderledes for, at det lige kunne prikke den sidste ind også? Nej, men det er jo, vi ligger jo et godt tryk. Altså anden halvleg spiller vi jo med den anvendelige energi, som vi normalt har, og så er vi jo gode. Og vi kan ikke spille uden den energi, så hvis ikke den er til stede, så sker det, der sker i første halvleg. Det er jeg ikke tilfreds med, og det er klart, at det blev udslagsgivende for kampen. Eller er kamp igen om 3 dage hjemme i Aarhus. Skal det bare blive kampdag hurtigst muligt, så vi kan bounce back? Ja, selvfølgelig. Vi skal spille 3 kampe denne uge her, og nu har vi set, hvad vi ikke skal gøre, som vi gjorde i første halvleg i dag, og omvendt, hvad der sker, når vi gør det, vi skal, så er vi farlige og potente, og det skal vi ud og være igen allerede torsdag aften.